Onsdag havde Thomas Bælum første dag som administrerende direktør i AB. Velkommen til dig, Thomas, og så vil jeg lige over til dig. Det er ligesom at komme hjem. Der er selvfølgelig utrolig meget nyt, som man skal sætte sig ind i. Men man kan jo sige, at jeg starter en lille smule på forkant lige med, at jeg kender mange i butikken. Goddag. Goddag. Velkommen her. Tak skal du have. Og selvfølgelig også har en idé om, hvad det er for et produkt, vi sælger. Fra 1997 til 2003 optrådte Thomas Bælum 182 gange på hele Nordjyllands hold. Man skal næsten bekæmpe ikke at få alle de gamle historier frem igen. Men ellers så er det selvfølgelig også en ny organisation. Og de 15 år, der er gået, der er der sket en fantastisk udvikling i AB. Og det håber jeg kan ride videre på de mange gode projekter, der kører. Fodboldkarrieren blev efter et ophold i Tyskland, Holland og Silkeborg lagt på hylden i 2011. Der færdiggjorde jeg min HD i afsætning med speciale i sportssponsorater og markedsføring af sponsorprodukter. Dernæst begyndte han som sælger i rekrutteringsvirksomheden Randstad. Og via gode resultater og noget disciplin og vedholdenhed fra sportens verden, jamen så steg jeg i graderne til afdelingschef, distriktschef, regionsdirektør. Og landedirektør her senest. Så det, jeg tager med herind, jamen det er selvfølgelig en idé om, hvad sportens verden går ud på. Og så er det noget ledelse, og så er det et kommercielt mindset, som gerne skulle kombineres og gå op i en højere enhed. Og der er især tre områder, den nye administrerende direktør ønsker at udvikle. Kampoplevelsen, sponsorpakken og digitalisering. Nu skal jeg bruge 3 måneder på at lave en analyse og finde ud af, jamen hvor er vi henne, og hvad har vi af ressourcer. Men det er klart, at jeg er her med et fokus, og det er at skabe en udvikling. Og det skal selvfølgelig være bæredygtigt, og vi skal være i balance. Jeg kommer ikke til at revolutionere noget. Det er alt for mange fantastiske ting i gang. Det bliver kun på baggrund af, hvad sponsorerne og fansen de siger, og der skal vi have lyttelapperne ud i et faldende tilskuermarked og i et svært sponsormarked. Men hvad er det egentlig, vi skal lægge væk på, når sponsorer og fans de skal læne sig op af det her fantastiske OB-logo og brand, som har stået i 130 år? Hvad er det så, hvad er det for en følelse, de skal have? Det er sådan nogle ting, der vi skal ind og arbejde med. Du skal på tide. Som administrerende direktør kommer den tidligere midterforsvar til at sidde i direktion med sportsdirektør Allan Gorte, 2 holdkammerater på mesterholdet fra 1999. Jeg er sikker på, at det bliver helt fantastisk. Allerede de samtaler og dialoger, vi har haft nu her, jamen de bekræfter mig i, at vi får lige så godt samarbejde, som vi havde, da vi var spillere. Altså, din blomst er større end den, jeg fik. Var det det? Mm. Allan har en utrolig professionel tilgang til det. Og alt i alt er det en glad Thomas Bælum, der i går begyndte i AB. Jamen det er helt fantastisk. Og det kombinerer alle de ting, jeg har med i bagagen, ind i det, der vel sagtens er drømmejobbet for mig. I og med, at jeg er tilbage og med et kommercielt fokus får jeg lov til at stå i spidsen for min hjerteklub. Så det kan vist ikke blive bedre.